Primo Entertainment præsenterer MC's Fight Night i samarbejde med BetSafe, Ekstra Bladet og Faxe Kondi Booster. Mit navn er Jarl Smart. Jeg bliver champ. Jeg har brugt sommeren på at forberede mig til Fight Night-finalen. Udover det, så har jeg bare stået op i tapethuset og blandet noget maling og solgt noget tapet og været der hver dag fra mandag til lørdag og haft en fridag i de sidste halvanden måned. Jeg så Kiel Jensen og Kajsa A battle i finalen inde på Train den aften, og det var simpelthen bare så vildt. Og da jeg så siden han så Andreas Kaiser vinde over Mikkel i 2004 i finalen, der var jeg solgt, og der var det vist, at det er det her, jeg gerne ville. For mig betyder det rigtig meget. Det betyder, at folk ser mig. Det betyder, at folk kommer til at vide, hvem Jarl Smart er. Det betyder også, at jeg kan bevise, at jeg hører til i MC's Fight Night. Og jeg håber, at jeg kommer til at give alle de 15.000-20.000 mennesker, eller hvor mange der nu kan være derinde, en fucking fed aften. Oli virker skarp. Han bliver nødt til at få en favoritrolle. Det pres bliver nødt til at lægge på dig, Oliver. Men den letteste modstander, jeg kommer til at møde, der vil jeg nok sætte den på en sommer- eller en spagsmært overfra, fordi gutterne fra vest, de er jo for vilde. Simpelthen. Grunden til, at I skal holde med mig, det er fordi, at jeg er den bedste af alle de rapper, der er her i aften. Jeg hedder Jarl Smart. I kommer ikke til at glemme mig, efter I har set mig her i aften. Jeg har swag, jeg har stil, jeg er pissegrineren, og frem for alt så er jeg den fødte entertainer. Derfor skal I holde med mig. Rubbish bin at your local uni clinic, watching movies in a room full of goons he rented on the hunt for clues, more food and some bluesy women, bruising gimmicks with the